fire fodbolddrenge og deres træner befinder sig stadig 4 km inde i en oversvømmet grotte i Thailand. Men nu skal de alle reddes ud. Vi håber, at vi kan gøre det hurtigere i dag eller på samme tid, som vi har gjort det før, siger chefen for redningsmandskabet. I alt 12 fodbolddrenge og deres træner har været fanget i grotten siden D. 23. juni. De seneste to dage er 8 af drengene blevet reddet i sikkerhed. Drenge fanget i grotte. 12 fodbolddrenge og deres træner er fanget i en 10 km dyb grotte i Thailand. Se tema i går blev 4 drenge reddet ud af grotten. Det tog 9 timer. Ifølge nyhedsbyrået Reuters fortæller den thailandske sundhedsminister, at drengene har det godt, og at de første 4 drenge, der blev reddet, er begyndt at kunne gå og kunne spise almindelig mad. Allerede drenge er uskattede. 8 reddede drenge er alle på hospitalet, hvor de formentlig skal blive i den næste uges tid. Tidligt her til morgen dansk tid holdt den thailandske sundhedsminister pressemøde om drengenes tilstand. Drengenes generelle sundhedstilstand er god, og de er, ikke overraskende, sultne. Lige nu er der ingen bekymrende forhold, alle er uskatte, siger Thailands sundhedsminister, Yesada Sukhadamrungsuk, og fortsætter. Drengene er fodboldspillere. De er stærke og har et godt immunforsvar, siger han. Kun 2 af drengene er blevet behandlet for mindre lungeinfektioner. Jeg savner mit hjem. Ifølge sundhedsministeren var drengenes første ord, jeg savner mit hjem. Nu har de første 4 drenge, der blev reddet, set deres forældre. Men det blev under meget særlige omstændigheder. For de så den kun gennem en glasrude, og måtte hverken kramme eller røre den. På hospitalet håber man, at de kan tale i telefon med forældrene i dag. Drengene har stadig solbriller på som en forsigtighedsforanstaltning efter at have været i total mørke i 2 uger, det skriver The Guardian. Tirsdag morgen bad drengene om brød og chokoladepålæg, efter at have fået fortyndet havregrød til morgenmad af hensyn til deres fordøjelsesproblemer. Lægerne har nu givet drengene både brød og chokolade.